I dag der vil jeg godt tale lidt med jer om det her med, hvor åben man egentlig skal være om sin angst. Det er jo meget, meget forskelligt, hvor åben vi har lyst til at være. Men egentlig også, hvor åben man kan være. Jeg har altid været fortaler af, at man skal være åben om sin angst. Åben om det at have det svært, at man går igennem en svær tid. Man er i en krise. Det, at man har det svært, men det er altså... det kan være rigtig, rigtig svært for os, fordi vi er bange for at blive ekskluderet af andre mennesker, af vores familie, vores venner, vores kollegaer, vores ægtefælle, vores kærester osv., at de synes, at vi er for underlige. For mærkeligt, at de ikke kan relatere sig til, til det, vi går igennem lige nu. Jeg har altid haft det sådan, og jeg har faktisk altid været åben om min angst, om det, at jeg har det svært. Om det altid har været den bedste strategi, det kan jeg faktisk ikke sige ja til. Det har ikke været den rigtige strategi i nogen tilfælde, men det er jo også det, man lærer. Men for mig har det været rigtigt, fordi det her med, at jeg har været åben om noget at have det svært, det er, at det ligesom tog brodden lidt af det. Altså, jeg følte ikke, at jeg skulle gå med et eller andet socialt ansigt, selvom det gør man jo alligevel. Altså, når man har det svært, så skal man jo også gå og smile, og man kan jo ikke fortælle alle, at gud og hver mand, at man har det skide dårligt. Fordi det er der jo ikke nogen, der gider at høre på i længden. Det gider jeg faktisk egentlig heller ikke. Der er jo ikke, altså, man bliver også drænet af folk, der hele tiden går og fedter rundt i, at de har det dårligt. Men der er jo ikke noget galt i, at man siger, at man går igennem en svær tid. Det, jeg altid har haft det svært ved, det er egentlig... Eller man kan sige, at dengang jeg fik angst i 2010, første gang jeg oplevede det, det har jeg faktisk rigtig ærlig omkring det, fordi det var så svært for mig at være i. Og der var jeg faktisk også ærlig over for min situation, over for min chef. Og man kan sige, at den chef kunne godt håndtere det. Det var ikke noget dårligt at sige det til hende. Hun kunne godt rumme det. Og det gjorde faktisk, at jeg fik det bedre. Og det, der skete ved, at jeg var ærlig over for hende, det var, at hun også sørgede for, at jeg fik noget hjælp. Ellers havde jeg ikke fået den hjælp af hende, hvis jeg havde gået og sagt, ja, men alt er, som det skal være, uden at det egentlig var rigtigt. Men sådan er det jo også... Man må også prøve noget. Altså man må prøve at se, hvad er det, der fungerer for en. Og så ligesom lære af det. Men jeg vil sige, jeg har også været i arbejdsrelationer, hvor det har været lidt mærkeligt at skulle sige, at man havde angst. Jeg har måske heller ikke været så tryg ved den person. Men ved du hvad, jeg er bare kommet dertil, hvor jeg har det sådan lidt, jeg er skide ligeglad et eller andet sted. Og det kan også være, at man ikke skal sige, at man egentlig har angst, men så kan man sige, at man har det svært, man går igennem en svær tid, fordi det gør vi alle sammen. Om vi er chefer, eller familiefæller, eller kollegaer, så går vi alle sammen igennem svære tider her i livet på forskellige tidspunkter. Og det har jeg det bare sådan. Altså, jeg skal have mennesker omkring mig, der kan rumme det. Altså, jeg gider slet ikke at beskæftige mig med folk, der ikke kan rumme, at jeg kan have det svært i perioder. Fordi hvad fanden skulle jeg så bruge dem til? Altså, hvis vi ikke kan være der for hinanden, når vi har det svært, hvornår skulle vi så være der? Altså, det tænker jeg. Men jeg vil så også sige, at jeg er også opmærksom på, at jeg ikke skal sidde og snakke om, at jeg hele tiden har det dårligt. Jeg vil sige sådan noget over for mine børn. Mine børn, de ved faktisk slet ikke, at jeg har haft angst, at jeg... kan få det sådan lidt mærkeligt, når vi skal op og flyve, og vi skal til Malta på familieferie. Altså fordi, jeg er også meget opmærksom på, at jeg gider ikke at smitte mine børn, eller min ægte fælle, altså min mand. Jeg gider ikke at smitte andre med, at jeg kan være nervøs. Nu vil jeg så også sige, at jeg er et sted, hvor det, altså, angst er noget, jeg kender rigtig godt.
til jeg kender angst, hvordan det er for mig. Det kan selvfølgelig have nogle nye nuancer, hvis man kommer ud for noget. Men sådan er det jo også. Altså, man bliver jo bedre til at lære sig selv at kende for pokker. Det er jo faktisk det, angsten har givet mig, det er, at jeg er blevet meget bedre til at lære mine egne signaler, sætte mine egne grænser. Men det er jo et kæmpe langt stykke arbejde, der skal til, for at man når dertil. Så jeg vil sige, at det her med at være åben, det er virkelig en god idé, hvis du kan være åben. Og være så åben, som du overhovedet kan. Og så selvfølgelig beskytte dem, der skal beskyttes. Altså, jeg er ikke fan af, at man netop fortæller sine børn, at man har angst eller sådan noget. Man kan måske fortælle, at man har det lidt svært, så hvis man virkelig har det svært. Men jeg vil så også sige, jeg har aldrig... Mit værste tilfælde af angst var jo før jeg fik børn. Så på den måde havde jeg ikke noget ligesom issues omkring det. Når jeg så har oplevet angst, fordi jeg måske har været inde i en periode, hvor jeg har mistet familiemedlemmer, der har påvirket mig sindssygt meget, hvor angsten eller noget af angsten eller nogen, jeg kunne måske også bare have mange tanker omkring det i den periode, fordi det har været et chok, så er det altså ikke noget, jeg vælger at fortælle mine børn. Og jeg går heller ikke faktisk og... Jeg kan godt fortælle min mand, hvis jeg kan møde nogle udfordringer eller sådan noget. Jeg godt vil have lidt feedback på, men jeg holder mig egentlig de nærmeste. Sjovt nok får ikke særlig meget, bræk fra mig. Det bruger jeg egentlig mere mine venner til, eller sparringspartner, eller... Jeg har jo også mentor tilknyttet mig selv for at udvikle mig som menneske, have fokus på nogle af de forretningspunkter i mit firma og så videre. Så jeg har fundet ud af, at det er rigtig godt at også omgive sig med folk, der overhovedet ikke kender dig. De har ikke en aktie i dig. Det vil sige, at de kan fortælle deres uforbeholdte mening omkring en situation, som for eksempel en mand eller en kone eller nogle tætte veninder eller en mor eller en far vil have alt for meget følelsesmæssigt investeret i. Og det er super gavnligt for mig. Så jeg bruger også, jeg har for eksempel coach og mentor tilknyttet, fordi de hjælper mig til at være fokuseret i også bare at gøre mig bedre. Fordi jeg selv arbejder som mentor for andre, så det lærer jeg også rigtig meget af at få den der sparring på. Men igen, åbenhed, altså det er en individuel ting, og jeg kender jo heller ikke dine kollegaer og din familie, men jeg vil i hvert fald sige, jeg vil anbefale, at du er åben. Netop fordi, at det netop kan gøre, at du ligesom ikke skal tænke på den faktor i det. Og så vil jeg sige til dig, at jeg har et online produkt til dig, som gerne vil vide lidt om, hvad kan jeg egentlig selv gøre? Altså, hvordan kan jeg egentlig selv håndtere det her med min angst? Fordi du kan gøre så meget selv. Det er ikke os alle sammen, der har brug for at gå til psykolog. Det kan også være, at vi har brug for at gå til psykolog. Det er der overhovedet ikke noget galt i. Det har jeg selv gjort. Men jeg har altid arbejdet med andre udviklingspunkter. Og jeg vil sige, hvis du er et sted, hvor du tænker, ej, jeg kan godt gøre meget mere selv. Jeg vil i hvert fald gerne vide, hvad jeg kan gøre mere selv. Så har jeg det her produkt, der hedder Knæk Angstkoden. Et kursus, et minikursus til dig, der gerne vil vide meget mere om, hvad du selv kan gøre. Og her behandler vi faktisk også, det her taler jeg også om, det her med at være åben. Fordi det er en sindssygt vigtig komponent i os at få angsten væk, og få det bedre med sig selv, når man er åben over for andre, kan dele det. Også fordi det kan gøre, at du kan være en rollemodel, du kan vise, man kan sgu godt være åben, og så komme igennem livskriser. Jeg synes, vi lever i en tid, hvor alt skal være pisse perfekt. Og jeg gider det bare ikke. Jeg gider fandme ikke det der perfekthedssyge.
der er ikke nogen, der må fejle noget som helst, og alt skal se så glanspoleret ud, og jeg gider det bare. Så ja, det er bare for dig, der vil vide lidt mere om, hvad du selv kan være. Jeg løber.